har lavet en ny YouTube-channel. Den hedder DSF, og det står for De Seje Fætre. Og så nu skal vi ved godt, der er andre, der også har lavet det med. Ja. Men nu skal vi så lave sådan, at vi hopper på den her trampolin her, hvor de her sprites her, de skal sættes ned, og så hopper vi, og så bliver de brust. Og så optageren, der står lige bag ved kameraet, når han så siger stop, så stopper vi med at hoppe, og så åbner vi dem, og så ser vi, om de bruser op i fjeset på os. Men som I kigger på her, så er vi ikke i England, men vi er i det rigtige land. Ja, kom så. Ja, vi er i Danmark, og de her, de kommer fra Tyskland. Så starter vi nu. Okay. Jeg tror faktisk godt, der er mit skin. Det gør ondt. Lad mig. Hvad kunne det ske? Og stop! Så skal vi hurtigt åbne. Mand! Så må der drikkes. Skål, gutter! Skål! Skål! Vi ses næste gang, vi laver noget skørt. Ja. Hej. Vinker I lige en gang? Ja. Hej. Hej.